boys, vi er i gang med vores første runde af Kreime-turneringen. Lad os se, hvor folk bliver henad. Lad os se om det her. Åh, når ikke at få skudt om før. Når I siger med 8 fucking kills. Hvor slagtet holdet op igen. Morgen er skadet. Morgen næsten nokket derude. Nu har taget et skud i skulderen der. Bare så langt ud. Åh, hvor er det close. Spot 7 for skudt. Deluxer.